Habe ich da in der VIP da? Story, der, ne? Geil. Na. Glück sehen. Nein, der für die hier. Nein, er wird blockt! Nein. Ja, mit so Laserdienst-Story. Ja, folgt mir Nightmare Devils für Laserpegel. Hashtag den, ne? Na, da war Ing, der kam. Der Recorder. So, denn nu? Og så opløbte. Ja, selvfølgelig. Men jeg gør det ikke. Nej, jeg kan slå. Nej. Bye. Det gør jeg også. Alle sammen dans. Hvor er lidt en der wings. Beautiful. Bountiful. Han behøver altså ikke sige, hvad han købte. Force. Skal han da idioten lige stå foran os? Jeg spørger dig selv. Fuck up. Det var en pige. Oh! Oh my god! Oh my god! I am the one, the way you turn to me, the gun to get respect up on the street. Bare sådan nogle... Vel, jeg sender lige over chatten. Guys, nede i Vibrum. Nej, nede i Vibrum. Her. Fuck ja, dreng. Ja. Må vi ikke lige prøve den? Sender lige billedet først. Send et billede ind i chatten, hvor du har med. Ja, det er epic. Nej, jeg bare send nej, det der. Nej, jeg har ikke taget et billede. Jeg har taget et billede, hvor han trykker accepter. Jeg tror, det den her. Åh, oh, det der, det er Wolf ikke det. Det kan også sende. Kom herned. You find Indus. Tag den på for helvede. That's the traders. Jeg har prøv at kigge på billedet. Ej, der er en eller anden død. Hvor skal du hen? Den stopper der. Tag den på for helvede. Tag nu på din pære. Ej, vel, jeg tager lige et billede. Tag nu på for helvede! Det er bare lidt. Jeg oplever dig senest. Jeg vil faktisk sige, at Moller, han skal lige prøve dem, når han er sådan, skal record, hvor han har dem på. Ja. Yeah. Jeg skrev sådan en på Insta, at det var et Nightmare. Eller vores mål, det var Nightmare. Hallo, må jeg prøve dem efter Moller? Jeg skal kræfte med bomben først, noobs. Hvor kan det gå med, jeg sådan noget? Nej, jeg har et billede. Jeg har et billede af dem, hvor jeg har min inventory. Jeg tager Malte på. Okay, det. Your wolf said. Ah, det ser så sejt. Tag sjov stemme på. Oh my god. Ej, jeg tager bare på nu. 3. Kom så. 2. 1. Jamen, oh my god. Jeg har en masse pik, om jeg lægger. Shit. Jamen, kom nu. Let's go, guys. Let's go. Jeg er ligesom en Nightmare Devils. Devils. Ja. Det er wing, wing. 2, 1, og nu. Oh my fucking god. Du ligner Yubas friend. Gør du gør? Nu er min 2. Han er den der. Er du min 2? Ikke bæl. Vi følger efter ham. Kom, giv mig. Vi er alle sammen efter. Giv mig. Vi kan ikke spørge sted eller andet. Kom nu. Hallo, må jeg måske snart snakke ud. Ikke bæl. Det er lol. All around me are familiar faces. Info. Don't jump higher than devil wings. Okay. Lass. Bare lige, jeg tager lidt ved. Men så er vi trade for news. Around me are familiar faces. Trade. Please. Jeg skal med. Så fandt likes. Fandt jeg ham der. All around me are familiar faces. Du sætter den noob. Ja, må jeg give dem til mig efter, så giver dem til Mø. I sætter den. I sætter den. Vi har lige blevet skabet noget, vi har haft i 5 minutter. De er fucking fede. What? Jeg smadrer dig, hvis du tager dem anyways. Jeg ved, hvor du bor. Oh. Nu.
Farvel YouTube. Så er det nu. Kom nu ind i One Stop, din... Ja. Eller kom nu ind. One Stop. Jeg ved ikke, hvad fanden hedder. Hvad sælger han for? Sker det rent faktisk? Bare put. Sker det rent faktisk? Oj. Sker det? Oj. Han cancelled. All around me are familiar faces.